det at have en betroet stilling i det offentlige. Det er jo ikke noget, der er meget fest og farver i. Og den løn, man får, gør jo ikke, man siger hurra. Men man møder troligt op hver eneste dag. Sådan kan det gå et begrænset overmål. Men så er det ligesom, der bliver tændt et indre bål. For man ser jo alle de penge, der bliver delt ud. Og så sker det, at man kan glemme det syvende bud. Det var jo egentlig ikke, fordi jeg ville stjæle og tage pengene fra samfundets svageste sjæle. Jeg ved godt, jeg tog af kassen, men jeg stak ikke pengene ind i madrassen. De fik vinger, og der blev spenderet, og jeg følte mig privilegeret. Jeg ved godt, at det, jeg gjorde, var forkert og flovt. Men hold da op, hvor har jeg bare haft det sjovt. Det at have så mange penge er en kilden sag, for det er jo noget, man bliver afhængig af. Og da der først var gået hul på den der byld, så var det ligesom, at jeg fortrængte alt skyld. Min familie tænkte, jeg skal have det allerbedst. Og min datter har altid ønsket sig en hest. Men hvorfor kun en enkelt? Hvorfor være så kedelig? Så hun fik et større hestestutteri. Det var jo egentlig ikke, fordi jeg ville prale. Det skulle også bare have været en enlig svale. Men der var så mange ting, jeg gerne ville have. Hus i Hvidovre, i Sverige og i Sydafrika. Man kan sige, det røg ud af proportioner, da jeg rundede 117 millioner. Det løb simpelthen af sporet, og jeg fortryder lidt. For hold da op, hvor har det bare været fedt. Men så blev jeg altså snuppet på en lille tåbelig fejl. Politiet kommer, Interpol for fulde sejl. Og nu kører sagen, der er endnu ikke faldet dom. Men der er der nogle ting, der er svære at komme udenom. Politiet siger, det fulde beløb skal falde. Indtil videre har de kun kunne finde det halve. Og jeg mærker stadig en indre længsel, der skal festes, når jeg kommer ud af fængsel. På Bahamas, i Las Vegas og Azorne, der skal Britta Nielsen danse rundt på bordene. For det er da fuldt fortjent, at man bliver vartet op, når man har været rigtig dygtig til sit job.